Nu skal det så handle lidt om, hvordan vi laver vekselstrøm, det som vi også kalder for induktion af strøm. Den berømte fysiker H.C. Ørsted fandt ud af, at hvis vi sendte strøm igennem sådan en ledning her, så ville der blive dannet et magnetfelt rundt om ledningen. Så var der en engelsk videnskabsmand, der hed Michael Faraday, der tænkte, kan jeg vide, at man kan gøre det modsatte? Hvis nu man påvirker ledningen med en magnet, kan vi så få lavet elektrisk strøm? Og det havde han fuldstændig ret i, det kunne vi. Så når jeg stryger en magnet herhen over ledningen, så begynder jeg at få elektronerne til at bevæge sig ind i ledningen, og elektroner, der bevæger sig i en ledning, kalder vi for elektrisk strøm. Faktisk er det sådan, at hvis jeg bevæger magneten den her vej, så løber elektronerne den anden vej. Når vi skal lave elektrisk strøm, så vil vi gerne lave noget, der er lidt smartere end sådan en ledning her, for hvis vi skulle løbe frem og tilbage med den her magnet, så vil det blive meget, meget besværligt. Så i stedet for den lange ledning, så har vi taget sådan en spole her. Og den her spole, det er bare en lang ledning, der er vundet rundt om en plastikdims her i det her tilfælde. Som der står 200 på den her, så svarer det til, at den her ledning er vundet 200 gange rundt om den her spole. Og i stedet for de her udtag på ledningen, så har man lavet sådan nogle smarte udtag for enden her, så kan vi altså få fat i strømmen den her vej. I stedet for denne her stangmagnet og stå og bevæge den, så har man så opfundet en magnet, der kan sidde og køre rundt på sådan en her. Det er præcis det samme som stangmagneten, du kan se, de kan påvirke hinanden. Så der er ikke nogen forskel andet, end den kan dreje rundt. For så at få påvirket den her lange ledning så godt som muligt med magnetisme, så tager vi en jernkerne. For en jernkerne, den består jo af en hel masse små domæner, altså en hel masse småmagneter, der står herinde i metallet, og de kan blive påvirket af en magnet. Så hvis jeg putter den her jernkerne ind i spolen her, og sætter magneten til at bevæge sig foran jernkernen, ja, så får jeg hele tiden domænerne til at bevæge sig herinde i jernkernen, og når de står og bevæger sig, så påvirker de ledningen. Og når vi påvirker en ledning med små magneter, så begynder elektronerne at bevæge sig inde i ledningen, og det kan vi måle her i udtaget. Der kan vi se, hvor mange volt der løber. Det kan jeg prøve at vise dig på en vekselspændingskurve her bag ved mig. Den her vekselspændingskurve, den er lavet på den her måde, at ud af y-aksen, der har vi, hvor mange volt vi får lavet. Det kalder vi også spændingsforskel. Ud af x-aksen, det er tiden, der går. Og nu vil vi prøve at kigge på, hvad sker der inde i spolen, når vi får magneten til at dreje en omgang rundt. En omgang, det kalder vi også for en periode. Heroppe er den gule, det svarer til ledningen, det er vores spole her. Og den grå her svarer til jernkernen. Så jeg sætter min jernkernen ned i spolen her, og i stedet for den runde magnet, som jeg viste her, der drejer rundt, så har de altså vist det her med en almindelig stangmagnet. Så lige nu har vi den situation, at stangmagneten peger direkte op imod jernkernen, og derfor så står alle domænerne stille. De peger den samme vej. Domænerne inde i jernkernen, det er alle sydpolerne, der peger over på magnetens nordpol. Når de gør det, så løber der ikke nogen strøm inde i ledningen. Det vil sige, at vi har 0 volt. Og det kan vi se hernede på vekselspændingskurven. Der rammer den x-aksen. 0 volt. Vi havde jo volt ud af y-aksen. Så 0 volt. Nu sætter vi så magneten her til at bevæge sig en kvart omgang. Og når vi gør det, ja, så påvirker vi jo domænerne inde i jernkernen. Så vi gik herfra, og så gør vi sådan her. Så får vi alle domænerne inde i jernkernen til at dreje sig. Og når de drejer sig, så svarer det jo til, at de påvirker ledningen. Og det vil sige, nu begynder elektronerne at bevæge sig ind i ledningen. Og det kan vi se på vekselspændingskurven. Så når vi har den situation, at den er vandret på jernkernen, ja, så har vi allermest fart på elektronerne. Så har vi altså den maksimale spænding, vi kan få. Den vil vi så kunne gå ud og måle på y-aksen. Nu bliver vi ved med at bevæge magneten, for hvis vi bare blev her, ja, så vil der ikke ske mere, så vil vi ikke kunne få lavet mere strøm. Så vi bevæger magneten igen. Nu har vi den samme situation, som vi havde til at starte med. Nu er det bare sydpolen, der vender opad. Så alle domænerne inde i jernkernen her, de er blevet vendt rundt. Nu er det alle domænernes nordpol, der peger hen imod sydpolen. Og når de gør det, så er de stille, og det vil sige, at der er ingen strøm, der løber. Derfor har vi 0 volt. Vi fortsætter med at dreje magneten, og nu har vi jo den samme situation som her, men til forskel fra før,
så har vi nu vendt domæner den anden vej. Det vil sige, at nord og syd er vendt om inde i jernkernen, og derfor får vi rigtig meget fart på elektronerne, fordi nu påvirker de jo magnetfeltet jo ledningen, og så løber strømmen, men nu løber de den anden vej, og det viser vi på en vekselspændingskurve ved, at vi siger, at der er negativ strøm. Så når vi laver strøm med vekselspænding, så løber elektronerne først den ene vej i ledningen, og så bagefter løber de den anden vej i ledningen. Og sådan står de, hvis vi bliver ved med at dreje magneten hele tiden og løber frem og tilbage, frem og tilbage. Nu skal vi jo lige have den afsluttet heroppe, så vi drejer den lige en sidste omgang, og der har vi altså samme stilling, som vi havde til at starte med, så 0 volt. Så det kalder man altså en periode. Så i løbet af en periode har vi altså 0 volt 2 gange, og ikke 3 gange, for den tredje gang her, der starter jo bare en ny periode. Så 2 gange er der altså 0 volt i en periode, når vi laver vekselstrøm, og det vil altså sige, hvis nu det var en pære, vi brugte, ja, så vil der altså være helt mørkt 2 gange i løbet af en periode. Når vi laver vekselstrøm i Danmark, så gør vi det med 50 perioder i sekund. Det vil altså sige, at vi har 50 af dem her på 1 sekund, og derfor kan vi ikke nå at se, at der bliver mørkt, fordi det kan vores øjne og hjerne ikke nå at registrere, men det bliver der faktisk. Og i gamle dage, da man skulle optage slow motion på de allerførste smartphones, der kunne man faktisk se, at det blinkede, lyset blinkede, men det har man så gjort noget ved i dag, når vi filmer med vores smartphones. Så det var altså lidt om, hvordan man laver vekselspænding, som også bliver kaldt for induktion.